Dyt, dyt, dyt. Hej, det er Justin Bieber. Hej Justin Bieber. Kan vi tale sammen lidt senere? Jeg ligger lige og knaller med Ole Henriksen. Ej, jeg kan det ikke bare være nu? Okay, Ole Henriksen, fjern lige din dealer fra mig. Tak. Men Justin Bieber, det er fordi at jeg har hørt din lille sang. Okay. Jeg er en stor baby. Jeg mente ikke, at jeg skulle høre den. Jeg har hørt den. Nå. Den der baby, ja, den er rigtig god. Ja. Rigtig mange seere, det må jeg sige. Det er rigtig godt. Ja. Hvad skal jeg gøre? Men det er bare fordi, at det er lang tid siden, jeg snakker med dig.